Repack, jeg kan huske, hvor det sidder henne. Fordi jeg har ikke mit skib her. Jeg ved ikke om... Det er bare en test, vi putte drone bag. Jeg har kun skills til 4 droner. Så kan mine på sådan en. Så, men det giver jo ingen mening at gøre det der, når man har 4 millioner. Men det er bare for sjov skyld, jeg gør det. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge det her skib til. Se, der de der 4 lager. Skulle lige putte de der. Nå, nu lukker serveren ned. Nej, de lukker der først kl. 1. Klokken er 12 nu, så går det var sådan en tidlig advarsel. Lukker om team server, og der er så 2600 i. Det passer nok meget godt, så er der 426 plads til de der mineraler. Så klar, vi skal flyve tættere på. Så de der mine droner skal flyve kortere, så skal man nok være under 2000 meter, flyver man bare hen på. Men jeg ligger bare og leger nu, for altså jeg har fået 4 milliarder, det er ikke så kritisk at lave penge, jo. Så jeg skulle lære, det her skib kender jeg overhovedet ikke. Men jeg tror, det er en, man bruger til deep, altså ude i det deep space. Men altså den her kommer ikke til at overleve, hvis du møder 2-3 pirater ude, det der 0,0. Det her skib kommer til at overleve 2 minutter eller sådan noget. Altså hvis du møder sådan 2 battleships i den her, det kommer altså ikke til at overleve den her. Måske hvis man er sådan en super ekspert i det her spil her. Så jeg ved ikke, hvad jeg skal putte på, fordi jeg har været miner. Jeg har været miner i det her spil, så jeg er ikke sådan en fighter, der er med krigsskib. Så jeg kender ikke alle de der forskellige våben og missiler og sådan noget. Så skal jeg noget andet. Der er også rigshots. Jeg ved ikke, hvad man bruger dem. Jeg ved ikke, hvad det er, man bruger de der rig. Så det skal jeg have noget at spørge om hjælp. Hvordan der er også nogle rig-slots. Så det er bare sådan en test. Så man kan også få sådan nogle mine droner Tech 2, men dem har jeg ikke skills til endnu. Så de miner 28,7 hver. Gang 28,75 gange 4 miner 115, og der er også 5. Jeg har ikke skills til 5 droner da. Kan jeg prøve launch? Nej, jeg kunne skills. Det er det jeg er ved at lave, men det tager jo 100 år. Det her ting, jeg lærer at lave skills og andre. Nej, vi skal også lave skills til de her mine droner 2, men det er noget, der kommer til at tage lang tid. Variation. Mine droner 2. De er på, jeg skal mine. Det er altså noget, der tager måneder, så tager 10 dage for at få den her op. Mine drone operation, den ligger på min liste. Den der skills, mining drones, specialization. Vi mangler den. Lad os købe den. Koster 13 millioner der. Det var lige 30. Det er så mega dyrt. Jeg ved ikke, om vi kan træne level 1. Så skal vi lige stoppe skibet her. Jeg ved ikke, om man kan putte den på nu. Det der upwell hauler level 2. Det skal man bruge til Tech 2. Så jeg roer lidt rundt. Jeg har 112 skills i min køb.
Og jeg fik lige 15.000 15.000 skilte, jeg brugte der nu. Men man kan købe sådan nogle endplanes med skilte, men de koster så 700-800 millioner sådan noget på en end. Det gør jeg altså simpelthen ikke. Jeg gider ikke at bruge mine penge flere milliarder på at købe skilte. Se om den kom på hernede. Minedrones position, den er hernede. Det er altså ikke sikkert. Nej, den kan ikke komme derop. Fordi man skal have den her Minedrone Operations. Skal vi have på. Det tager altså 8 dage, den her. Så den skal altså ned under min... skal jeg gøre den der Minebark Mining 5. Åh, det kan vi slet ikke få herop. Der er en eller anden gang. Nej, den skal jo Minedrone Operations Level 4. Jeg er ikke engang færdig med nu. Så den kan du så rykke op. Men nogle gange man skal gøre noget færdigt andet for at gøre. Så den giver 5% mere. Den kan vi rykke herop. Og så kan vi rykke den anden ned under level 5. Så altså tager flere måneder det her. Den der Minedrones Operation level 5. Den her, man kan ikke rykke den højere derop. Vi skal ned under her. Så ved jeg ikke engang, hvor den er henne. Den er nok under drone. Mine drone, så lad os putte level 2 og 3 på os. Og 4, når vi er i gang, vil jeg lige så godt putte nogen på. Så min skillskø er lidt der kaosagtigt. Det var sådan, jeg mistede mit skib sidst, jeg lå og rode rundt med det her. Og så bliver angrebet af pirater, men hvis det var det her, de nok ikke kunne skyde det her så hurtigt der. Hov. Skal derned, men om nogen, senere når derned, det ved jeg ikke. Jo, skal jeg, og det tager 2 måneder og stop. Så vi skal lige rykke, gøre det hen, tager 100 år at gøre, for jeg rykker sletter altså ikke de her, når hvis min konto bliver sådan en alfa-konto igen, så træen stopper jeg altså med at træne skins, så skal jeg træne skills på en anden konto. Jeg sletter ikke alle de her igen. Fordi man kan ikke, hvis ens konto går fra mega til alfa, så kan man ikke træne skills, hvis der er sådan nogle omega-konto på listen her. Skal man slette alle omega skills. Så, men inden jeg kommer dernede, så går der 2 måneder eller så. I det her, så sender jeg 115 i min kø. Man kan have 150. Så nu miner den ikke mere. Fordi jeg tror simpelthen, at lasten er blevet fyldt. Så man skal lige have, fordi der er kun, det går, at vi skulle tage en, der giver, hvor meget giver den bonus, sådan en. Standard container giver ikke særlig meget bonus. Det giver 130 kubik. Så, men det kan jo regne ud, hvor meget de der mine. Det var 115 og sådan noget, du kunne sige show info. Altså, den, der er 4 af dem, 4 gange 28,75 gange 4. Ja, det er 115 kubik i minuttet, de laver 115, og så kan man så dividere det med lasten der tilbage, der er 425. Så 425 divideret med 115. Så det er 3. Så den kan køre 3 minutter, før man kan tømme den.
Det vil sige, at du måske skal nok fjerne en container. Du skal fjerne en container der. Lad os på dronebane, skal lige fjerne container, fordi så får jeg mere tid, så får man nogle flere minutter, man kan sidde og slappe af. Så måske lige have noget mere på, der er sådan en medium. Men der er sådan en Seal Hardener, tror jeg, den hedder, det kan bringe, det hedder Compact, eller jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Jeg skal lige tid til at sidde og rode. Men det er svært at gøre, fordi jeg er under tidspres hele tiden, og mit kamera hele tiden mere løb til os frem. Og der er også varmt, der er varmt hele tiden, og jeg er træt og sådan hele tiden. Så det er svært med det her spil her, det stresser mig hårdt til. Og der er varmt hele tiden, og så hele tiden 30 grader, 25-30 grader i lejligheden hele tiden. Og når jeg er træt, der er også 27 grader nu. Og serveren lukker, og jeg er træt, og jeg er med noget at drikke nu. Jeg er også ved at uploade, så jeg får stresset det her spil her. Så jeg har mest lyst til bare at ligge og se Star Trek. Den, jeg har lige lavet det, så laver jeg det her video nu. Jeg har lavet engelsk video. Så. Men det er nemmere, det er nemmere jeg har skibet. Det er nemmere jeg har skibet. Det er nemmere jeg har skibet, når det er måske en mulighed, jeg kan bruge til noget. Jeg mangler sådan et stærkt skib. Et stærkt skib, jeg kan rejse ud i det der farlige 0,0 minelet. Det kunne være sådan et der, jeg ved det ikke, jeg bliver nødt til at prøve mig frem, men der kan ikke være nogen minelæse på den der. Så det er bare en test, jeg har også købt 100, der er 100 pliks her. Så der er en halv milliard, jeg kan sælge her også. Jeg har købt, man kan købe for 200 kroner, man kan købe 2,2, det gør jeg ikke den her måned, næste måned køber jeg 500 plekser. Jeg skal lige koncentrere mig, hvad jeg laver her. Jeg skal lige tømme, det er en af de der container, skal ud. Fordi det er 3 minutter, ikke så lang tid, når man er træt. Så skal jeg have mere tid. Hvor lige fjerne, for det skal ikke være den. Så selvfølgelig den container, hvor der er droner i, det er selvfølgelig den, jeg kommer til at tage. Så må lige fjerne de ting. Så er det ikke den, jeg piller ud. Den er selvfølgelig den forkerte, jeg tager ud, når jeg gør det. Så tager lige en container ud der. Sådan der, så er der lidt mere plads i. Putter vi de der reservedroner ned. Man kan også sætte navn, tror jeg. Jeg ved ikke, hvad vi kalder det. Drones. Drone. Ja, drone, fitting, drone, loot. Nu tester forkert, men jeg skal have tid til at gøre det. Jeg kan ikke gøre det, når jeg får stress. Nej, drone. Loot. Det er en drone fitting. Jeg tror ikke, man bruger det loot.
vi kan godt kalde det loot. Jeg gider ikke, det ser åndssvagt ud. Vi kalder bare containeren drone. Drone fitting, det der loot, der er også fitting. Så ved jeg, at min drone er der. Så er der mere plads nu. Så skal jeg også, nu er der ikke mere strøm på, men sådan er det hele tiden. Jeg kan ikke gøre det under 3025 minus 1950 kubik. Så er der 1072 plads tilbage, så divideret med 115. Så det er 9 minutter nu. Nu kan den køre 9 minutter før den er fyldt, så kan jeg få 9 minutters pause. Så jeg er ikke færdig med den her, der er ikke mere strøm på. Jeg må lige gå ud og sætte den til at mine lidt penge. Jeg bruger jo tons brugt masser af penge jo hele tiden. Så med den her laver jeg absolut ingen penge jo. Altså i forhold til hvad jeg bruger så. Så man kan gå derud og mine et par hundrede tusind der. Jeg har kun skills til, så vi vil gerne have de der fem droner, så skal jeg også, men nu skal jeg rykke dem og lige holde min, gider jeg ikke ændre min skills køb, for den der mine drone 5 tager en flere dage og sådan. Så jeg ved ikke, hvor den er røget hen. Den er røget langt ned på listen. Så vi er ved at lave noget andet noget. Så man skal sige bare, at vi skal lige uploade det her og noget strøm på kameraet, så vi kan godt lave noget mere video. Fordi vi skal, den her skal flyttes helt tilbage til Gita. Men der kan jeg lave sådan en lalletur, hvor jeg laller 50 jump og miner lidt. Jeg skal altså hele vejen tilbage igen. Jeg skal altså tilbage igen. Vi har simpelthen en dense bælte på sparsten her. Og så ud med mine minedroner. Og så mine. Så kan minen, og så kan vi flyve langsomt, så vi er under 2000 meter hen på den. Så jeg skal lige teste skjold, hvor lang tid kan køre. Det er sådan en medium shield booster. Om den sure strøm, om den kan køre på, og man skal putte en small en på. Ring mere strøm på.